Tak. 25.000. Hele tiden har du en mening eller en holdning om, at jeg gør et eller andet forkert. Hvad? Hvad laver du? Jeg hygger. Hør. Det var moden. Det var da utrolig moden. Tak skal du have for det. Ja, det er min gamle veninde. Min og gamle veninde. Ja. Hvor?